YouTube, skal vi spille videre på Let's Play? Ja, lad os komme i gang. Shit. Dag. Ja. Sidste episode sprang vi med TNT. Oh my god. Fordi vi havde nok gunpowder til at lave noget TNT. 1, 3, den går stykker. 2, 3. Nej, det er dumt. Nu skal jeg gå hele vejen udenom. Hele vejen udenom. Oh my god. Jeg overkræver det ikke. Jeg skal faktisk op og have noget træ. Nu får jeg så også være svømmen her. Hvorfor kan jeg ikke svømme op her? Åh, det er her. Følge. Lad os lige tage noget af det her træ. Jeg tror, vi tager alt sammen. Hugger vi ned her. For det selvfølgelig fjernes. Eller hvad? Jo, det skal det. Hvis vi skal have noget træ, der skal det være noget af det andet. Magter er sgu ikke John. Kraften for det på hjernen, efter jeg ikke sagt det. So fucking many times. Hernede kunne vi lave kælder, sådan, så vi går ind her og går her tilbage. Jeg skal bare have lagt en træ sådan der. Pisse sand. Vi samler noget af det her sand op. Ja. Hvad fanden var det, vi skulle? Det har jeg ret glemt. Nå jo, jeg havde noget træ. Så skulle vi starte med at lave noget. Så. Lad os lave træ. Øksen. Jeg kunne lave noget stik sådan. Kunne bruge. Hågen har vi heller ikke brug for. Bogen, det kan vi lige gå op og bruge dem lidt. Døden har vi heller ikke det der. Den har vi måske. Så hvis vi lige skal op længere op i træet. Sand har vi slet ikke brug for. Dem har vi ikke brug for. Heller ikke. Så ikke noget plads til det. Hvad for noget træ havde jeg? Okay. Jamen, så synes jeg sgu bare, at vi skal gå ud og få mine. Nej, jeg har hugget noget træ. Når jeg lige har fået lavet den. Øksen. Hov. Fuck det. Og bare lidt ekstra stiks. Den er færdig. Og bare lige noget træ først. Vent, kunne man egentlig bare gøre sådan her. Op i træet. Jeg skal til at skrue min mus ned. Okay. Nej, det er ikke. Kom på en mærkelig knap. Jeg tror lidt, der var 3 der. Det kunne jeg have set. Den nye bil 3 der. Little Bill Tree on the farm, on the farm. Little Bill Tree on the farm, on the farm. Selv de her træer er så små. Men det skulle jo ordentligt, det skulle heller ikke have det der helt høje. Høj på hæld og coke. Og kokain. Wow. Nå ja, der ligger en sæbel. Sløs. Vi skulle få samlet nogle saplings op. Nej, det er sgu ikke. Ja. Hvad fanden var det nu, vi skulle ikke glemme kraften med hele tiden? Hvor vi skal have noget træ. Så det er et træ, vi skal have. Tror jeg, jeg ved ikke. Jeg tror sgu ikke, det er nok. Men det er sgu bedre end ingenting. Ja, det er det. Jeg vil faktisk gerne have sandstone. Ja. Kommer nok måske 4 episoder i dag. Der kommer i hvert fald 4. Det er den 4, jeg har med til det. Det er sgu så dejligt. Filme. Ja, så er vi sgu ikke med det. 20 Samsung. Så ja, slut af, så... Det er hårdt at sige der, men... Ha' det godt i den sidste næste gang. Peace.